Velkommen til Tirsdags Talk, stedet hvor venner mødes og alt mellem himmel og jord drøftes. Jamen, velkommen til Tirsdags Talk. Endnu en gang, endnu en uge. Det bliver bangers. Sidste uge havde vi Jesus med, som var i gang med et subathon. Det er han færdig med nu. Så nu er det bare os igen. Nu må I nøjes med os. Det tænker jeg også, I sagtens kan. Ja. Ja, tak. Yes. Ja. Ja. What a start. Skal vi have den en gang til for prins Knud? Nej, Nej, jeg gentager ikke. Ikke mere. Nej. Mere nu, tak. Nej. Jeg vil hellere høre om, hvad I har lavet siden sidst. Så lidt som muligt. Ja, det passer så ikke helt. Nej. Du er blevet bit. Nej. Ikke siden sidst. Ikke siden sidst. Han har forsøgt at blive rask efter at være blevet bit. Lige præcis. Men jeg startede også på arbejde i går. Startede på arbejde igen. Efter en god uges tid hjemme. Hårdt at komme i gang igen. Det er da heller ikke alle ting, jeg lige kan være med på, men altså, jeg er i gang. Så det er en start. Ja. Det er det. Så alt det sand her og sådan ting, det klør af helvede til. Og så fordi nogle af de ting, eller hovedsageligt så er inde og skal glasblæse, og det udtørrer huden fuldstændig og aldeles. Så det klør noget så gevaldigt. Og jeg har ikke lyst til at klø i det, fordi jeg er for lortet, det går op igen. Ja. Så jeg er ved at blive idiot af mine sår, der er tilbage. Det er vist forståeligt. Ja. Men jeg tror faktisk ikke, vi har lavet noget som helst weekend. Nej. Nej, det passer ikke, vi var sammen i fredags. Ja. Sammen. Nå ja, det er rigtigt. Det var vi faktisk, ja. Det var lækkert. Frikadeller og kartoffelsalat, det smagte kraftigt godt. Bare- Min wife, Jeg kunne rulle hun laver hjem. de bedste frikadeller. Og margaude. Og nej, bedstemor, der var ikke lakrids i. Hvad fanden Ja. putter der også lakrids i frikadeller? Ja, det gør hans bedstemor jo så. Eller hun har gjort i hvert fald, har jeg fået at vide. Jeg har ikke smagt det, Det tror er jeg. crazy. Det er faktisk skide godt. Det lyder mega mærkeligt, men det er faktisk Ja. skide godt. Det lyder virkelig underligt. What the flip? Det lyder rigtig dejligt, men det skal jeg ikke bede om. Uden pis. Du skulle faktisk næsten prøve det. Det lyder Nej, fucking mærkeligt, men det jeg skal er faktisk godt. Jeg kan ikke fordrage lakrids på nogen lederkanter. Nej, Ikke det er engang faktisk sød rigtigt. finsk lakrids. Så er det derfor. Så Men- det skal jeg ikke. Det er det samme som dig og nødder. Jeg skal ikke bede om det. Altså, Jeg kan ikke tåle det. Du kan godt tåle lakrids. Det kan godt være, men det... det kan min smagslag ikke. De kan ikke tåle det. altså, jeg kan godt lide lakrids, men det er også kun som sådan almindelig lakrids, vingummi og sådan noget. Jeg skal ikke bede om det i kage, eller i is, eller i madlavning. Der Den siger jeg gang ellers Claus tak. Holm opskrift, skal jeg lige læse mig frem til. Nej, jeg skal stadigvæk ikke bede om lakrids i. Det... Men det sjoveste af det hele er, at jeg var på en produktionsskole i køkkenet. Så sagde jeg det til min lærer, om vi ikke skulle lave det her. Ej, det mente hun ikke, vi skulle. Så gik hun sådan lidt med til det ved at sige, vi kan lave en halv portion med almindelige frikadeller og en halv portion med lakridspulver. Alle med lakridspulver, det forsvandt med det samme næste. Og hun har lavet det flere gange derude siden. Fordi Jo, det men var det skal åbenbart den. så åndssvagt godt. Jo, men det skal nok passe med, det er godt. Det siger jeg ikke. Jeg kan bare ikke smage en lakrids. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan bare ikke. Nej, men sådan er der nogen, der har det. Det er jo... Ja. Ja. Det er det samme med dem, som spiser, hvad hedder det nu, koriander og siger, det smager af sæbe. Uha. Ja. Jeg vil ikke sige, det smager af sæbe. Nå. Men jeg vil ikke sige, det er sådan, altså jo, jeg kan godt spise det, men det er ikke sådan, hvor jeg tænker, yes, mere koriander, det skal jeg bare bede om. Nej. Men Og der det er jo jo en ærlig sag.
Det er jo decideret bevist, faktisk, igennem sådan forskning, at hvis man spiser koriander, man sammenligner det med sæbe, at det faktisk er noget, der er genetisk, der gør, at du smager det som sæbe. Det er noget, hvad for noget? Det er genetisk. Genetisk, og jeg hørte det som kinesisk. Jeg sad og Nej, tænkte, nej. hvordan? Oh god, jeg tror, du skal have fundet dig en vatpind, og så lige rense de ører der. Nej, jeg tror bare, jeg Uden for cam. Nå. Det var da ellers meget hyggeligt den anden dag, hvis der Thrown var. under the bus. Ej. Ja. Jeg har også lavet en koldbøtte. Det går nok. Ja, det er efterhånden dig, der tager teten på de der underlige ting. Herinde igen. Det kommer ikke til at ske. Fordi nu. Not det er today. sjovt, tror jeg. Og fordi Åh, du har det er pladsen til det, det har vi andre ikke rigtigt. Ved du hvad? Du er så lille, så hvis du flytter din King of the Castle-stol, så vil du sagtens kunne slå en koldbøt bagved. Jamen, det gør jeg ikke. Jeg sidder faktisk rigtig godt her. Af den af mig, så tror jeg nok, det er dig, der er mest agile og kan gøre lidt flere ting. Jeg har ekstra... Det kan jeg ikke. Jeg er skadet. Nå, ja. Det er Ej, stop så. ja, der kom den. Jeg kunne have gjort noget andet, men jeg lod være. Jeg skulle lige sige, det kan... Jeg skulle lige til at sige, det kan jeg ikke. Jeg er skadet. Wow. Så er det i hvert fald kun skadet med klipklappen, det er da helt sikkert. Det er jeg sagt mig også, og masser af det. For fandme tæsker den klipklap på daglig basis. Ja, du har det hårdt. Frygter, at jeg snart bliver gul og blå, ligesom en eller anden Brøndby-fan. Okay, wow. Sindssygt. Jo, yes. Ja. Nå, jamen altså, hver sit hold, ikke? Nu kommer jeg sikkert og siger noget helt crazy, men jeg forstår virkelig ikke dem, der kan lide at se. Altså. Det skal du ikke høre, det kan jeg heller ikke. Der kan lide at hvad? Se fodbold. Vitterligt. Nå. De løber efter en bold, når de så får fat i bolden, så skyder de den væk igen. Hvorfor? Jamen, Altså, ved du hvad jeg til gengæld godt kunne se det sjov i? Hvad? Du giver alle 11 mand en bold hver, og så siger du bare held og lykke, mand. Så er det jo ikke fodbold mere, jo. Men Så det er alle da mod stadigvæk. Ja. Det kan også noget. Ej, alle mod 2. Nej, Jo, alle mod... 2 må det jo være, fordi du har jo et målmand Ja. på hvert hold, Ja. og du har cirka 11 spillere på hvert hold. Tror jeg. Jeg ved ikke, altså hvis vi endelig skal tage den snak, så er jeg da helt klart mere til at se en håndboldkamp, end jeg er til at se en fodboldkamp. Enig. Heller ikke. Altså det er sådan nu, at jeg har været med en del, eller et par gange nu efterhånden, til din brors, eller en af dine brødres håndboldkampe. Og det er sådan, jeg sidder helt ude på kanten af, jeg har selv spillet håndbold før, så det der med at sidde og kommentere på det, og når det samtidig er en kamp, der bliver spillet op i Nordjylland, og der så sidder en fynbo og nærmest halvroer hen over banen på fynsk, så bliver der gloet lidt efter en. Nå, Det er knap så det sjovt, tænker hvis- du alligevel. Ja, det... Men skal du så tror det var sidste gang, eller forrige gang, vi var afsted. Gud hjælp med om, der ikke sidder en gammel fynbo lige ved siden af hende også. Ja, det var rigtig hyggeligt, vi kom til at snakke om det, og så sad vi og diskuterede lidt håndboldstrategi, og det var faktisk meget sjovt. Det kan Og jeg random er det lige. Det kan altså også et eller andet. Ja, Men nej, så vil jeg hellere se rugby, eller den nye, der er fundet på et eller andet sted, jeg kan ikke huske, hvor fanden det var henne. Men fodbold og MMA i en. Samme sport. Foregår fuldstændig ens. Så det vil sige, en glidende tackling bliver til, jeg brækker din eller hvad er det? Ja, noget i den stil. Okay. Ja, okay. Altså, Jeg tror, det er den mere aggressive version af fodbold. glidende tackling, den er ude i en rat choke, altså. Det må du gerne. Ja, altså lige kombineret med lidt wrestling, så er der en grand slam. en grand slam. Ja, det... Gud da. Men ja, det kunne hurtigt gå hen og blive noget voldsomt noget i hvert fald.
Men det vil jeg til gengæld gerne sidde og se. Og det er faktisk lige før jeg også vil sige, at jeg vil betale penge for at se det. Det er synes jeg, det er sygt. Altså, værsgo, du kan få en bold ind på banen, men samtidig så skulle du regne med ham derovre. Han har lyst til at give dig en på hovedet med en albu. Så løb. Så held og lykke. Jeg ved ikke rigtigt, altså. Det tror jeg ikke, jeg bliver, for at være helt ærlig. Altså, jeg vil sige, det som jeg synes, der er lidt sjovt at sidde og se en gang imellem, det er sådan amerikansk fodbold, hvor de bliver taklet. Men det er kun fordi noget af det ser så ekstremt hjernet ud. Jo, men der er jo også lavet rigtig mange ting. Nu ved jeg, at du har sat og set Ray Lewis med Sports Science blandt andet. Ja. Hvor han bare rykker den der dør ned, som en SWAT-officer prøver at banke ind flere gentagne gange. Ja. Hvor han løber ind i den ene gang, rykker hængsler og forstærkninger og dørkarmen. Det er bare, døren forsvinder bare. Altså, den forsvinder bare. den eksisterer ikke bagefter. Nej. Så det der med de der videoer der, hvor man sådan ser, hvad der egentlig foregår, det sker, det er crazy. Så jeg kan huske på et tidspunkt, der så jeg et afsnit, eller sådan fraklip noget fra noget af det. Der var en, han mistede hovedet. Wow. Han blev lige taklet af 2 på samme tid derude. Hans hoved blev han blev nærmest decapitated. Så han nåede ikke at registrere hans ben, eller underkrop løb stadigvæk videre. Det lyder rigtig ulækkert. Det var det også. Men det var sådan, wait, what? Hvad skete der? Han blev taklet, og så bliver han bare decapitated midt på banen. Ja, det kan jo noget. Eller, altså, det kan så er der også bare kraft, når du kan blive decapitated. På den måde. Der har i hvert fald været nogle solide kræfter bag i hvert fald. Ja, det har der været. Mhm. Ja, bare, altså dem der spiller sådan noget der, de er jo bare brød, altså. Yep. Ja, det er sådan noget med, at hvis du prøver at skubbe dem, så er det mere dig, der er på jorden, end de gør. Altså. Ja. Det er helt åndssvagt. De står bare fast. Det er ligegyldigt, hvad du prøver. Jo, men du skal også, altså, har du set deres støvler? Ja. Prøv lige at spille fodbold med sådan et par støvler der på, det er jo endnu værre. Altså. Nej tak. Jamen det er de jo ikke bygget til. Prøv så at forestille dig, hvis du lige bliver stemplet en gang. Ja, sådan en glidende takning, eller sådan en direkte ind over skidteben med de her 1,5 meter lange klubber der. Tak. Så er det jo så sådan en tur på skade. Kan du ikke lige binde din snørbånd op? Jeg skal have din støvle med på skadestuen. Ja. Det er sindssygt. Noget vi nogensinde snakker om, hvad I har lavet? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, vi fik et tidsspring her. Ja, det tror jeg på. Hvad har du lavet, skat? Arbejdet. Slappet af. Både skidt ud på arbejde. Redigeret podcast. Ja. Skidt ud på arbejde, Ja, fordi der var mad, der var rå eller en eller anden ting. Det var ikke, mens han var på arbejde. Det var ikke mig, der var på arbejde. Der var jeg derhjemme. Men ja, det er ikke lige noget, jeg vil gå alt for meget ind i. Nej. Det tager vi ikke her. Mm-hmm. Jeg ved, der er nok nogen højst sandsynligt nogen, der sidder og ser det. Så. Det er ikke nødvendigt. Nej. Det er jo som det er. Ja. Nej, vi lavede ikke noget lørdag, gjorde vi? Nej, det var først søndag, vi lavede noget, der var vi over ved min mor. Ja. Og prøve at socialisere Eddie med en større hund, efter han var blevet angrebet, for at se, om han var blevet skadet af det. Det kan vi lige så godt sige. Det er han ikke. Nej, men han er blevet lidt nervøs. Ja. Desværre. Når vi skal til Thy igen, så skal han lige op og lege lidt med Frode. Ja, det kan godt være, det bliver nødvendigt. Lille Eddie Mouse. Fordi han er blevet lidt. Men jeg tror også, det har meget at sige, at den hund, der overfaldt ham, var sort. Og din mors hund er også mørk. Ja, det er en Rottweiler, så ja, den er mørk. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor den hedder Aslan. Jeg vil rigtig gerne kalde den for Allan. Og han reagerer sgu på Allan. Nej! Jo, han gør sgu.
Men nu kan man sige meget om de rottweiler. Det er ikke ligefrem den skarpeste kniv i skuffen. Nej, men det, du ved, jeg får den der meme der med det æren der. Hey, Alan, hey! Ja, Nå. Ja, Allan. Steve, or is it Steve? Steve! Ja. Hvor fanden? Ja, men ej, de var sammen det meste af middag og eftermiddag, og det gik okay. Efter omstændighederne, ja. Ja, Ja, det var godt. der var ikke nogen, de var ikke sure på hinanden eller noget, det var bare Eddie, der var lidt nervøs. Så var de trætte efterfølgende. Ja, Nå, heldigvis. små babser. Ja. Men altså, kan man sige, bare, heldigvis er det bare, han er en lille smule nervøs. Det er heldigvis noget, man kan arbejde med. Ja, Kontra hvis han løb med halen mellem benene hele tiden, ikke? Det havde nok været lidt sværere. Jamen, det var der ingenting nej, det var der ikke noget af. Det er altid noget, kan man sige. Ikke på noget som helst tidspunkt. Hvad med dig, skat? Hvad har du lavet siden sidst? Jamen, ikke så meget. Jeg har været på kursus, og det er sådan lidt det. Ellers er jeg bare lidt sådan eksisteret. Det skal der også være plads til. Så er der snakket med os det meste af lørdagen, ved jeg. Ja, det har jeg. Ja, sådan generelt af de andre dage. Ja, faktisk det. Vi snakker mere eller mindre sammen hver eneste dag, så... Ja, det... Jo, men jeg prøvede at være med om formiddagen. Det er nyt for mig. Ja, ikke fordi jeg bliver snakket ret meget, men eksisterede der. Ja, men det er fordi, du synes, det er mærkeligt at sidde i et rum, hvor det er, at vi ikke nødvendigvis altid siger noget. Nej. Hvordan synes det har været, efter jeg kom hjem fra arbejde af? Altså, jeg sidder og sover ind over mit tastatur næsten. Ja, men nu skal du også lige starte op igen, og sådan noget der. Du har været på total fuldstændig penicillinbehandling, på max dosis og alt muligt, i 3 dage, så det er da klart, at der skal være nogle efterbivirkninger af det. Så totalt detox for fuld smad af bagefter. Ja. Så. Du har lige fået en god gang for den gode medicinskuffe, og så har de bare tænkt, ja, nu skal du ikke have med. Thomas. Jamen, hvad fanden var det var? 800 milligram per... Mikrogram. Ja, mikrogram per pille. Det var 4 gange deroveni. Ja. Og så kan smash du den se. med piller oveni også. Så er det ligesom i gang. Ja, det er sådan en rigtig god cocktail. Men ja. Og nu går vi så lidt og frygter, at vi begge to er ved at blive snottet. Ja, men det skulle da også lige passe nu, hvor du er færdig med at skulle have det penicillinkur der, og du er lige blevet renset ud. Så, Ja, så skal der nogle nye baciller til. så er dit immunforsvar bare totalt smadret, Ja, det. og så hiver du alt muligt med hjem. Ja, bare giv mig skylden. Jamen det kan da også godt være, men det er mig, der har taget det med hjem. Jeg ved det da ikke. Nej. Det kører bare rigtig godt. Det kører bare. Det går bare. Det duer bare. Ikke. Nå, det går i stykker. Ja, tak da. Garantien er udløbet, Ja. men der er no refund. For satan. Det er også uheldigt, når det sker. Ja. Hvad? Ja. Det er det. Nå. Angående... For sådan lige at get to it. Ja. Vi sad og snakkede lidt om lakrids før. Og nu har vi faktisk fået sådan 2 emner i samme kategori. Så nu tager vi lige den, der er her, mens jeg husker det. Spist af dyne spørger, hvad vores yndlingssundlolly er. Ja. Det må helt klart være vindrue. Cola. Vindruen, er det ikke også den mest udbredte? Jo. Er det ikke den grønne? Det er... Jo. Fordi det er ikke bare... Det er ikke en vindrue, det er da en vandmelon. Nej. Det er sgu ikke umærkeligt eller sådan noget. Er du klar over, hvor mange sunlollies jeg købte sidste år, og bare havde liggende i fryseren? Jeg tror faktisk stadigvæk, vi har nogen.
Det har vi også. Fordi Jeg de vil var på gerne finde tilbud. nogle af de mere eksotiske, en anden end de der champagnebrus og solbær og jordbær-agtige. Hvis man kunne få en med fersken, ikke? Jeg er kan solgt. man. Jeg er Det kan du solgt! Det kan du da. What? Ja, det kan du da. De har lavet en vegansk serie, hvor du godt kan få med fersken. Skal den lige være Det lavede vegansk? de i slutningen af sidste år. Jeg ved ikke lige for om det er fordi det er en vegansk serie, at den kommer der, men jeg ved, den er der. Nej, men jeg ved, der er en fersken. Jeg ved ikke, men de lavede i hvert fald en ny vegansk serie. Og der er jeg meget stor fan af den med solbær. Ikke fordi det nødvendigvis lige skal være vegansk, men den smager altså bare godt. Jeg holder mig til vindru. Det kan det godt. Jeg er bare sådan basic lige på den. Ja, det er du faktisk. Men det kan også noget. Men altså, det de gerne må prøve at se, om de godt kan prøve at udvide med, det er i stedet for, at sådan der lige er i sådan nogle små pakker, at man kan få dem i sådan nogle større nogen. Og sådan, du ved... Sådan en familiepark-agtig. Ja. Eller, altså ja, ligesom du kan få store romkugler. Ja, lige præcis. En literis-agtig. Eller bare en halv liter. Der er jo ikke ret meget i, jo. Hvad er der i sådan en? Der er vel Ja, en 10 is i en pakke. Ja, men hvor meget er der i en is? Der er vel en 10-20-30 gram eller sådan noget. Ja, så nu sidder jeg lige og har googlet Sunderly. De har åbenbart også lavet med hot cola. Hot cola. Chili flavored. Nå. De What? har lavet en lime og lemon flavor, som er en martini. Og en mint flavor. Jeg har lige et spørgsmål, ikke? Vi er enige, om man bare skal have noget koldt, når man har spist chili. Hvorfor begynder man at kombinere kolde ting med chili? Det ved jeg ikke. Det kunne godt være, at det var en kombination, der virkede. Altså, du spiser isen for at køle ned efter chili. Nå ja, by the way, den er med chili. Nå, tak. Det var godt, det jeg sagt lidt før. Jamen, jeg tror det også godt nok. Altså, Sunderly fersken er ikke en del af den veganske serie. Der står bare med frugtsaft og uden alt okay, det kunstige. okay, men der er en med fersken så. Ja. Ja, men den er ikke en del af den veganske. Nej. Det er i orden. Øj, det vil jeg gerne have fingrene i. Men det er sikkert bare sådan en, man kun kan få i Tyskland eller sådan noget. Nej, for Det jeg tror mener, jeg ikke. jeg mener bedstemor har haft den. Og hun Jeg tager tror ikke til godt. Tyskland. Det er Jeg skal lige næsten prøve at 100 kigge på. ned ved Spar, vores lokale Spar hernede, fordi de har rigtig mange sunloldies. Ellers så Det må må du vi, faktisk rigtig gerne, ja. Mango. ellers så må vi tage en snullertur til Tyskland igen på et eller andet tid. Okay. Ja, det var faktisk mega hyggeligt. Det Det lyder var dyrt. Det var rigtig dyrt. Men det Ja, var altså, bare vi hyggeligt. plejer at bruge mange penge ned i Tyskland, men I brugte 3 gange så mange penge. Au, Jo, ja. det var tæt på. Ja, det gjorde lidt ondt. Ja, den var ikke så god. Men ja, nej. Men det, vi klarede den. Og vi hygger, og vi... Ja, ja. Ja. Fik meget lort med hjem. Ja. Yep. Det... Der blev brugt mange penge på slik. Ikke skat. Ja. Altså, Midt Som under jeg- bussen igen. jeg har engang haft en veninde, der sagde til mig, en rigtig god veninde endda, der har sagt, uden snacks, du er helten ikke. Så, Skulle vel ikke være en Nå, rigtig det god veninde, der kan du ikke sidder lige her. det er ikke noget, jeg udtaler mig om. Det kan da forekomme. Men Jeg kan desværre ikke udtale mig om i gang med det, så jeg. din Sunderly med fersken, de har været i Rema for 1 år eller 2 siden. Og det er lang tid siden jo. Ja. Der må du gå i gang med at google og like keyboard warrior efter dem, altså. Ja, det er lige før, jeg kunne godt finde på det. Skal jeg gøre alting for dig? Det kunne være Ja. fedt, hvis der de lancerer en med hvid fersken. Det er jo sådan en japansk frugt. Ja, hvad så? Bare almindelig fersken, tak. Er du Det er klar så over, hvor fint. dyrt det vil være? Ja, så kan det godt være, at sunlolly-prisen ikke... Eller den normale sunlolly, den ikke gælder mere. ja. Men det kunne godt være, at de laver sådan... De kunne jo godt finde... Altså, det skulle ikke undre mig, at de laver sådan en exclusive line eller et eller andet. Ja, det kunne de sagtens finde på. Limited Det var ligesom edition. det der veganske der, det var jo heller ikke noget, der sådan
Jeg tror heller ikke, det er noget, du sådan kan købe i sortiment. Sådan umiddelbart. Okay, du kan købe den med dragefrugt og passion. Glem, hvad jeg sagde. Nå ja, så er der altså ikke ret langt til Nej, hvidfærd. så er vi altså ved at være der. Du kan også få en exotic, Jamen, den er ikke så god, synes jeg. men det var ikke en vegansk serie. Det var en økoserie, kan jeg se. Nå, jamen det er lige meget, hvad der står på den, bare det smager godt. Der var hindbær, kirsebær, Det er lige meget, hvad der solbær, står på etiketten. Ja, æble. bare det smager godt, så er det Men fint. din fersken, jeg tror, den er udgået. No! Ja, så har du nok ikke været så meget salt i det. That's not cool. Ja, Kan du ikke bare, så må du nedfryse nogle... ja, vi skal kigge efter det, når issæsonen Fersken. starter rigtigt. Mm-hmm. Altså, isbilen, den har allerede været ned og vinget hernede. Ja, vi har også haft isbilen ude foran os flere gange. Det har vi haft hele vinteren også. Men Så. premiereis, premiereis, det kører selvfølgelig ikke rundt med sunlollies. Det tror jeg da Men- ikke i hvert fald. Men nu når vi lige snakker om isbilen, ikke? Ja. Er jeg den eneste, der er bougie nok, der får beskeder, når isbilen er i nærheden? Kan man det? Certified fat ass. ja. Kan man det? Ja. Ja, kan jeg så. Ja, Det vil jeg da får, også have. Jeg får beskeder Nej, hver det gang, bliver dyrt for Nico og dig. Rettelse, det bliver dyrt for mig. For det ryger op hver gang. Så. Skat, kan du høre ding ding, ding ding. Det betyder penge Ja. op på pungen, kan du komme ud? Ja, det lyder som om min muldvarp, den bliver tømt. men jo, du kan, Det er også sørgeligt, når det er den, der bliver tømt. du kan downloade deres app, så kan du faktisk også følge, hvor bilerne kører hen, nogle af dem. What the fuck? Så- Har de en Ja. app? Ja. Oh god, skat. Waifu be outdated. Det kan godt være, at jeg følger dig lige op på den en gang, så får du lige det hele. You get it all. Ja, men du kan både vinde præmier og alt muligt henover. Nå ja, Så det det, vidste jeg som godt, også men siger- altså... Isbilen er blevet lort. Fordi det er ikke en isbil længere jo. Hvad er det så? Hvad var den kom Er det til ikke at hedde? premiereis? Der har den stadigvæk. Jo, men det den kom til hedder at- noget andet nu. Det kom til at hedde Gør noget andet, fordi der er nogle andre, der har overtaget, eller en eller Nej, anden jamen så er det jo ikke premiereis mere jo, så hvis der er nogen andre, der har overtaget. Jeg er ikke sikker på, at det er andre, der har overtaget den. Jeg mener bare, at den kom til at hedde noget andet. Nå. Jamen, ja, men Jesper, jeg ved godt, at man kan godt bestille is dernede, fordi det har min far prøvet at gøre før. Og det har min mor sådan set også. Se, nu kan vi bare se her for i torsdags. Isbil. Der Det fik kan jeg der en ikke noget på besked App til- Store. Der fik jeg en besked hjemmeis. Hvad hedder den? Hjemmeis? Hjemmeis. Ja, det er Der kommer ikke noget på App Store. Jamen, så er det godt, at Det de er har fordi, stoppet det har, appen jo, igen. det har jo ændret navn, så det hedder nok højst sandsynligt noget andet. Men jeg kan ikke huske, hvad det kom til at hedde. Nå. Og så var der snak om, det ændrede sig tilbage igen til hjemmeis, fordi Nå. de fik så stor en shitstorm ud af det. Undskyld, Karo, det er mig, der vrøvler. Nå. Du får lige noget af mig. Det er inde på deres hjemmeside, du gør det. Nå, så må du sende en link. Værsgo. Den kommer flyvende til dig. Den hed Hjemmeis i aften, da den kom forbi. Ja, den hedder Ja. hjemmeis. Ja. Frost. Ja, det var rigtigt. Det var det, det hed før, inden de skiftede retur igen. Det var da også noget mærkeligt noget at kalde det. Ja, men det var jo fordi, det ikke var hjemme, altså... det var en eller anden ting med noget andet, og så noget tredje, og så blev det bare... Men altså, det jeg synes, der er crazy, det er, at de har udvidet deres sortiment, så du kan nu købe frysepizza ved dem også. What? Ja, og det Du var kan også derfor, de købe ikke supper, ville hedde hjemmeis panini og længere. mixpakker. Ja, Ja. du kan købe alt Det var muligt. derfor, de Nå, ikke nå, ville hedde ja, det er hjemmeis længere. isen. Oh my god. Fordi de ikke er... Eller fordi det ikke kun var is. What the Og fuck? så fik de en kæmpe shitstorm ud af det, og så ændrede de den tilbage igen. Mm. I kan sgu da heller ikke ødelægge noget så nostalgisk. Altså, Og hvis du virkelig skal have noget nostalgisk is, så den der metalbøtte med Ja. kål udenpå. Ja. Med Den det der, kender med jeg de ikke der til, små tror jeg. chokolade ting, I står i. Ja. Jeg er næsten sikker på, at bedstemor kan huske, hvad det var for en. Fordi Der- de Det er har sådan- som regel fået den deroppe. Det var sådan en, det var sådan en metal rund bøtte. Ja. Nå, du kan få 3 stykker pizza for 1.500 kroner. Der var navnet, tror jeg. Jeg tror, det var rigtigt nok.
Danevang. Ja, det kan det godt være. Ej, det er en øl. Det var det der... Nej, det var ikke cookie dough is, der var i. Nej, den hedder Gud, man Danevang kan få en flødeis. tern Det er rigtigt. ninja. Danevang flødeis. Hun har helt ret. Ja, det er rigtigt. Det kan du ikke købe mere jo, kan du? Det ved jeg ikke, om du kan. Jo, du kan sgu. Den kan, jeg lige så 100 godt, den kan jeg lige så godt sige. Den tror jeg aldrig, jeg egentlig har smagt. Seriøst? Den er her. Ja. 1,4 liter. 99. Jeg tror aldrig, jeg har smagt den. Det er Den er faktisk, god. Helt ærligt. det er faktisk en udmærket is. Den fejler Ja. ingenting. Nej. Cremet vaniljeflødeis serveret med chokoladesplitter i eksklusiv dåse. Selvfølgelig skal det serveres eksklusiv i en dåse. Der var et billede til folk, hvis det var, de ville se den. Hvad det var for en, og hvis ikke de ved, hvad der er i forvejen. Har du lagt den ind? Yep. Okay. Nå, men det var faktisk billigt. Jo, Ja. men jeg foretrækker stadigvæk selv at lave det. Ja. Når man kan, og man gider, så ja. Men det er stadigvæk god. Men det håber jeg da, du synes, det er. Nu har vi da prøvet lidt af det hele. Mm. Jeg vil gerne have smagt jeres Kinder Bueno is. Det var fucking foderen. Jeg er faktisk, Hvorfor jeg, nåede jeg du egentlig føler ikke mig det? faktisk forulæmpet over, at jeg ikke har fået lov at smage, når Kinder Bueno er min yndlingschokolade. Jeg er også forulæmpet. Jeg har ikke noget fyldt vaffel endnu. Nej, det er du faktisk også. Puh, Ja, vi skal det have sådan en det nåede vi ikke at diabetesdag lave snart. sidste gang. Vi skal... Det nåede vi Det ikke at bliver- lave sidste gang. Nej, det blev en sukkersød dag. det er altså- Ved du hvad? Det kan altså bare... Jeg ved godt, det er dyrt. Men der er altså bare nogen is ved isbilen, der kan noget. Men Ja. vi Ja, det har er lige der. fået at vide, at vi skal lade være med at købe den is, fordi den er blevet dårlig, efter den er blevet lavet i Thisted. Nå. Jamen, jeg synes nok, jeg kan huske noget med, at den måske ikke helt smagte, som den gjorde dengang. Og det har jeg aldrig sådan rigtig forstået, når man har et produkt, der sælger godt. Hvorfor man så lige pludselig tænker, nå, men den skal have en ny og forbedret smag. Men jeg tror ikke, det er fordi, den er blevet lavet om på den måde. Jeg tror, det er, at den har skiftet sted og være, blandt andet. Fordi før der er den jo blevet lavet et andet sted. Jeg mener ikke premiereis i Thisted. Hed premiereis før. Jeg ved sgu ikke noget om. Jeg mener, så det skal har vi heddet sidde noget og- andet, og så er det skiftet over til at være premiereis, og så har de lavet... Ja, for det første fyrede de en frygtelig masse, der var på det her issted her, og så... Ja, ændrede de over til at lave det andet her, og så blev det bare elendigt på. Ja. De gik lidt væk fra det hele igen. Ja. Det skal der Så nok ryger passe. princippet, altså som jeg kan sådan læse på den her, så ryger princippet lidt med, at den ikke er cremet og flødeagtig mere, hvis Ja. de sælger det som en flødeis. Jamen, det er jo det, de gør. Den er nok mere... Jeg vil ikke engang kalde den souperagtig. Det er sådan lidt på den krystalle side. Krystalliseret, Ja. Så er det bare ikke værd at æde en is. Nej, det er det bare ikke. Der er ikke noget værre, end at få en is, der er krystalliseret. Puha. Ja. Ja. Ja, Og det... Når nu vi er ved sødsager, så har Jesper faktisk et spørgsmål, hvad vores yndlingsslik det er, og hvorfor. det er surt slik. Jeg kan Ja. ikke stå for det. Og jeg ved, det smager bare for godt, og jeg kan godt lide sådan... Det lyder rigtig mærkeligt det her, men den der tinklen, der du får i munden, efter du har spist det, det kan jeg rigtig godt lide. Og det vil jeg bare gerne rigtig bede om. Det er rigtig flot. Ej, jeg har lyst til at sige noget diskriminerende, men jeg kan ikke. Skal vi tage en Matas og så få fat i noget... hvad hedder det? Citronsyre? Var det det, du fik ud af den samtale? Ja. Okay. Prøv lige med en voice crack her. Hold da op. Det er solidt voice crack, det der. Malic acid. Wow. Men surt slik, det skal jeg bare bede om. Ja. Ja, du kan næsten Altså, få der det er surt jeg nok. enig med Oliver helt vildt. Altså, jeg vil sige, altså,
Jeg har været rigtig meget til Haribos guldbamser. Sådan virkelig voldsomt. Men efter de har lavet klikmixen, eller efter... Det ved jeg ikke, om man kan sige Sour. efter, men... Ja, det var faktisk lidt efter, at de lavede klikmix sour. Så var jeg sådan lidt mere til klikmix, og så var jeg til klikmix sour. Og ja, jeg spiser ikke rigtig andet end det, faktisk, hvis jeg skal spise slik. Og jeg har en pose liggende, og den bliver ikke fundet frem, når Oliver han kommer. Hold da op! Hvad fanden sker der? Nå. Jeg har faktisk... Jeg er lidt øm i halsen, det er ikke så godt. Jeg har faktisk ikke endnu smagt en klikmix sour endnu. Det er faktisk et udmærket stykke, fordi altså, du får den rigtige mængde af de forskellige ting. Okay, jeg har ikke smagt du får den perfekte lille mængde af alting. Jeg har det sådan, at hvis jeg spiser for meget slik, så får jeg sådan, at det begynder at... Det lyder tosset, men du ved, sådan, at det kilder op i baghovedet. Sådan, hvis du virkelig spiser noget, der er vindende sødt. Men det er nok for mig, bare hvis det er sådan et normalt slik. Så får jeg det der, men jeg har også tendens til migræne, så det kan være, det hænger sammen med det, jeg ved det ikke. Men det får jeg ikke ved det kliksmix der. Jeg tror, der er noget at gøre med mængden, jeg ligesom indtager det. Så når du bliver bestilt for slikbilen, så er det ikke mig, der konsumerer alle de kilo, der bliver bestilt. Nej, det lyder lidt som om, det er en muldvarp, der bliver flået lidt i stykker der i hvert fald. Men ja. Ja, det er også fint, fordi det er ham, der æder det selv. Nærmest. Jo, men der kommer til at gå længe, før at vi skal gøre sådan noget igen, fordi jeg har andre planer lige pt. Altså jeg vil sige, slik fra slikbilen, det er eddermame godt. Det er virkelig, det er frisk, og det er blødt, og der er, altså det er lækkert. Men det kan også godt være lidt dyrt. Ja, det er slik bare blevet i det hele taget, synes jeg. Ej, lige der tænker jeg, at det er ekstra dyrt, men også lige så meget, du betaler for fragt og alt det her. Altså. Og så er det bare frisk, men også, at de har rigtig stort udvalg. Ja. Og fra alle mulige forskellige lande. Og Nico, han er sådan lidt typen, hvis han ser, der er noget nyt slik, eller han ser, at det er ikke noget, han har prøvet før. Så skal det prøves. Så skal det prøves. Det skal jeg bare bede om. Med det samme. Ja, Oliver. Det kan der ikke noget til. Du er fuldstændig lige sådan. Nej. Jo, du det er kun, hvis det er noget surt slik, jeg ikke har prøvet at smage. Nej, det passer fandme ikke. Det passer ikke. Der er jeg fuldstændig ligeglad. Kan jeg se, det har jeg ikke prøvet før, det skal jeg bare bede om. Yep. Der har været så meget. Jeg er meget kredsen med slik. Det er fandme også. Det er ikke, altså... Men nu er der jo en af jer to, der ikke kun er kredsen med slik. Altså jeg vil sige, jeg spiser faktisk ikke særlig meget slik. Men hvis jeg køber slik, jeg er ikke så jeg er ikke så god til jeg er ikke så god til slik faktisk, men eller kød. Ja, eller kød, det er rent nok. Så, du kunne godt spise mine frikadeller. Ja, det kan jeg godt. Og du spiser mange af dem. Det kan jeg godt. Jeg blev sådan helt nervøs. Ja, det skal da ikke være. Det er første gang, de har set dig spise kød, by the way. Er det det? Nej, ja, kun bacon. Bacon har vi set spise. Det er heller ikke kød. Ja, det er krydderi. Det er pålæg. Der var vi enige. Nej, men hvis jeg skal spise slik, så er det faktisk altid, røde hunde. Eller de der dødningehoveder, hvor den er sådan halv sort, halv rød. Har du prøvet dem i sour? Jeg skal ikke bede om sauerslik. Jeg kan ikke hun kan ikke. Nej. Nå, det vidste jeg faktisk Jeg kan nemlig ikke have den følelse, det giver mig i munden. Jeg synes, det er vold ubehageligt, og virkelig... Nope. Det... Ja. Og I lukker bare bøtten. Der var ikke nogen, der sagde noget. Nej, men jeg kunne godt se jeres fedtede grin.
boblet ned en gang, altså. Ja, det er så fint. Boys gotta be boys, altså. Ja, ja. Men, Det smager ellers godt med sådan en omgang skum der, og så sauer på, det smager Ej, det skal sgu da ikke være i skum. Jo! Du kan godt få skum med sauer på. Ja, nej Ja, tak. det er altså... Det er Skumslik, altså, det kan jeg heller ikke. Puha. Jeg vil kun have skumslik, hvis der er sauer på. Jeg skal bare slet ikke bede om det. Jeg har engang været rigtig vild med... hvad var det nu, de hed, de der... Skumbananer. Ja. Ja, men det er fordi, der er mørk chokolade udenpå. Mm. Og så er de jo bløde indeni. Men det bliver også bare hurtigt varmt. Og så har jeg... typen, der sådan tog den ind i munden, og så slikkede chokoladen af først, før du spiste skummen. Nej. Nå, ja, okay. Oh my god. Jeg tror, vi skal videre fra og sidde og snakke om at putte ting i munden og slikke ting af dem. Det var da fuldstændig Fordi det lyder helt vildt. Nå, ja. Det er Altså- konstant med dig. Altså, Oliver, jeg vil lige sige, at jeg vil have rundt den der pænt af med, at jeg har drukket for meget af det der skumpedansdrinks, man kan lave. Derfor så spiser det ikke mere. Men det er helt i orden, du lige vælger at tilføje lidt ekstra. Nå, ja. Den sidder du absolut fuldstændig alene med. Nå, jamen, Ind på psykiatrisk afdeling, altså. Det er kreds for kendere. Nå. For helvede da. Vi er gode til at afvige i dag. Nå, ja. Meget vil jeg heller ikke afvige i dag. Ej, nej, det er ikke så galt. Det er stadigvæk plejer inden at for være emne. Det er det. Nå. Vi snakkede om sport her tidligere. Hvilken sport ville du ønske, du var god til? Badminton. Okay. Jeg har Hvorfor faktisk gået til lige det? badminton før også. Okay. Så kom med den. Jeg kan se, at du sidder og brænder noget ind. Nej, jeg var bare sådan lidt... Hvis jeg nu... Hvis jeg spørger Jesper efter, hvilken sportsgren hører ikke hjemme om søndagen? Gud. Det er jo paddle. Der er altså forskel på paddle og på badminton, vil jeg bare lige sige. Paddle, det er sådan en blanding af bordtennis og fucking... Det er meget Nej, ikke muligt, bordtennis, men, tennis og så et eller længe andet. sportsgren ikke foregår Ja, om søndagen, altså, så er det næsten fint. Ja, men ved du hvad? Paddle, det er jo... Jeg ser, paddle, det er sådan en form for vægtennis. Så Altså. squash. Nej. Jo, jeg tror, at squash, det er vægtennis. Hvor er du? Paddle, Nå, det er også lige meget. paddle, det er lidt ligesom tennis, men bare hvor du står med noget, der ligner sådan et bordtennisbræt, der bare er større. Det er også lige meget. Men badminton, den vil jeg gerne være god til. Mm. Fordi jeg kan godt lide, det er en holdsport, og jeg kan også godt lide, at det er sådan... Ja, hvad skal man sige? Altså, det er jo ikke sådan en tung ting, hvor man render ind i hinanden, eller skal brage ind i hinanden, eller sådan. Det er også lidt strategisk spil, ligesom alt muligt andet tennis. Så Ja. håndbold, det kommer jeg aldrig til at lave igen. Det er min astma simpelthen for dårlig til. Altså, du er det sgu ikke. Jeg vil virkelig gerne være god til enten, skøjteløb. Kunstskøjteløb. Vil du da ikke sagt sport? Det er også sport, skat. Det er en sport. Mhm. Der er legit verdensmesterskab og alt muligt, det er lort. Ja. Og du kan jo vist også komme til de Olympics med... Mm. Men det vil jeg faktisk gerne have været pissegod til, for jeg har altid elsket at skøjte. Yes, du får lige et par sko på med knive under. Værsgo. Så ud på isen og håbe på, at du ikke rammer nogle fingre. Ja. Du har en voldsom forestilling af, hvordan sådan noget skøjteløbning det foregår. Ej, jeg vil sige, det kan godt lade sig gøre. Det er sket. Nå. Ja. Der er en, hvor de kørte over, altså personen væltede, og så røg, så han så rammer jorden, så kommer der på skøjter direkte henover.
Han tager så lige alle hans fingre. Yep. Altså sådan, at de bliver skøjtet af. Ja, de bliver skåret over. Oh my bliver lige god. Den skåret der- af en gang. den der Det er ligesom klinge. barberblade. Præcis, det er jo en skarp klinge, der sidder på, Gud. på de der, for at du kan få grip det på kan lade isen sig jo. gøre. Det kan det godt, Ja. nemlig. What the fuck? Nu når vi Der var ny er, viden til dig i dag, skat. Mm-hmm. nu når vi er der ved isen, så er det ishockey på min side af. Det kunne jeg faktisk godt forestille mig. Ja. Men jeg vil så også lige disclaimer sige, Oliver han er fucking hjernedød til at skøjte. Altså han ligner lige så snart han træder ud på isen, selvom der er gået 4 år, så ligner han bare en, der laver det hver dag. Altså, Ligner en isprinsesse. nej, Oh fordi det my værste God. er, nej, fordi det værste er, at han skøjter som en ishockeyløber. Det skal så også siges, da jeg var mindre, der spillede jeg det der ishockey bare på rulleskøjter i stedet for. Mm. Mm. Men ja. Men han Det er ikke god bare til at hockey. skøjte. Altså, første gang jeg så ham stå på skøjter, det var i LaLandia, og det var sådan nogle lorteskøjter. Og han træder bare ud på isen og flyver bare rundt som en eller anden tos, der gør det hver dag. Og hans opbremsninger, hans vendinger og sådan noget. Altså prøv at, så var der mig, han måtte holde mig i hånden hele vejen rundt i den skide skøjtering. Fordi jeg var sgu da bange for at stå lige på snotten, altså. Jeg turde dårligt træde ud på isen, fordi det er så mange år siden, og fordi at jeg ikke har lige så mange benkræfter længere til at kunne... Altså jeg kan heller ikke rigtig stå på... Hold kæft. Jeg kan jo heller ikke rigtig stå på rulleskøjter, eller jo, jeg kan godt, men jeg får så psykopat ondt i mine ben i løbet af 5 minutter, fordi mine ben de bare kramper. Så det er bare ikke cool. Ja, det var Altså, det virkelig. Jeg kan hverken stå på rulleskøjter eller på normale skøjter. Sidste gang jeg prøvede at stå på rulleskøjter, det var sådan nogle, du ved, sådan nogle, hvor der er 2 hjul foran og 2 hjul bagpå. Det er de Og så var jeg ellers skøjter. monteret med knæbeskytter og snublekøse og pu på rumpen, og så 2... Snublekøse. Ja. Det troede jeg kun var en ting, vi Og så- sagde på Sjælland. Nå. Ja, men det ved jeg ikke, Jeg hvor det tror kom også, fra. det Jeg bliver- tror jeg bare, tror det er faktisk fordi, også, jeg det synes, bliver det lød brugt i bedre. Nordjylland. Men altså, Mm. og så to kost i en i hver hånd. Og alligevel så kunne jeg ikke komme fremad. Oh no. Så Jeg har engang stået så meget på skøjter, jeg slidt min hjul op 4 gange. hold da op. Hold da op. Ja, det. Jeg skøjtede rigtig meget, da jeg var mindre. Eller ikke skøjtet. Rulleskøjtet, hedder det. Det har jeg også gjort. Men jeg kan også godt. Jeg kan faktisk huske, at jeg tog dem i skole ofte. Ja. Og så... Ja. Og Det er som sandt, regel, jo. så skulle jeg op i den anden ende af byen næsten, fordi jeg skulle op til min bedstemor og lave lektier, fordi der var mere ro til den, der var hjemme. Det er så også fint nok. Det var dejligt, men det var også på rulleskøjter mest af tiden. Det kunne jeg faktisk godt forestille mig, du har gjort. Men jeg tror, hvis jeg skulle gå til en sport, eller en sport, jeg ville være god til, så skulle det være tørsvømning. Svømning! Ja, Undskyld. Hvad er det? det er svømning. Bare sådan bare det på land. Det er Ja. svømning uden vand. Ja. What? Hvordan svømmer fanden du så? fungerer det lort? Det fungerer, at du får den træning, som svømning er bare på land. Ja. Og Det du kan komme til VM i tørsvømning. Ja. Det er fordi, der var nogle kommuner førhen, der til at tage deres elever med i svømmehal, så derfor opfandt de tørsvømning. Og det er der så nogen, der har grebet fat i og gjort det til det der nu. Du kan da ikke mene, det er legit ting, at det hedder tørsvømning. Jo, det hedder legit tørsvømning. Og du kan komme til VM i tørsvømning. Nej, det er ikke rigtigt nok. Altså, det er sådan, så Lars Løkke Rasmussen selv har været med ideen om tørsvømning. Ja, man har badetøj og alt muligt på. Jeps. What Det the er det fuck? samme. Det er bare uden vand. Og briller. Og hu. Ja, det er sgu da, fordi det er en kvinde, det der. Så meget Yes. tænker jeg heller ikke lige, at jeg vil i både... okay, der er også... Der er der mænd med, og
Det er både piger og drenge. Så skal de have hjelm på og handsker. Ej, og så er de på sådan et bræt, ligesom mekanikerne har. Jeps. Velkommen til tørsvømning. Ergo tørsvømning. Kau er helt blown away. Ej, det er simpelthen løgn, det der. Jo, men prøv at... Altså, jeg vil da sige, Nej, det det er er ikke sgu... nogen joke. Det undrer jo ikke nogen, når der også er fucking VM i kæphesteridning. Gud. Eller i Don't kæphest, even som det bother, hedder. Altså, hvad fuck er det for noget lar? Det er sgu lige så underligt. I ved, de der hestehoveder på en træpind? Det er der VM i. Ja, det Og ved jeg. DM. Altså, det er jo for dumt. Nå fanden, jeg tror, vi har et teknisk problem på vores fjern. Nå. Nej, det er fikset. Høhø. Nå. Nej, Kau. Oliver. Jeg kan Kau. simpelthen ikke... Kau. Hun er helt, altså, I har ødelagt hende nu. Hun er helt ødelagt. Ja. Hun sidder bare. What the fuck? Nå, men altså, mange vildt sportsgrene, link, der er det man der. jo nødt til Det er sådan fordi, det er en Google-link. at rejse for det. Virker. Jo, det gør den faktisk. Det er vildt, det der. Jeg fatter det ikke. Men fair nok. Men ja, VM i tørsvømning, eller... Vil bare være god til tørsvømning. Det kræver ikke så meget. Det ser afslappende ud i sidste Jamen, jeg skal nok købe et mekanikerbræt til dig, så du kan lege tørsvømning op og ned af indkørselen. Det vil jeg gerne love dig. Okay. Så må du hellere købe en til Oliver, og så kan det er vi lege eller så kan vi lege tørsvømning ude på vejen herude. Ja, for fanden. Det bliver sjovt. Gud da. Ja. Har du aldrig gået til nogle normale aktiviteter som barn? Normale aktiviteter? Hvad snakker du om? Ikke at jeg har gået til det der, men altså... Jeg tror, jeg har gået til eller fodbold en enkelt gang. Det kunne jeg ikke forestille mig, du gad. Jo, det kan jeg sagtens. Jeg kan sagtens spille. Nå. Din bedstemor skriver, jeg tror, du er bedre til riddersport. Det er også. Riddersport, det er Roll simpelthen under bare... the fucking bus. Det er også bare godt. Den er både kvadratisk, og den er praktisk, og den er god. Jo. Den passer lige perfekt ned i sådan en sidelomme på en par cargo-bukser. Ja. Det er det sådan en værste. version. Og dem har du, der har du mere end en lomme. Lige præcis. Og det værste af det hele, så kan du tage en Foxy Kondi med, så dyrker du både sport og har en god kondi. Ja. Oh my god. Hold da Kan op, jeg mand. faktisk kan jeg også tage min taske? Står lige Ja, der. han har sådan en lille side, sådan en side faktisk backpack. nice. Nå. Den kan jeg og, jamen der kan være faktisk to godt monster i. 2 monster i. Ej. Jo, Ej, og det- tror jeg. Ej, det er næsten lige før det bliver seksuelt, altså. Det er faktisk genialt. Altså, det skal du næsten se. Lige 2 sekunder. What the flip, Ja. altså. Nå, Jamen, så nu har bliver jeg... helt op at køre. Nej, han har ikke trådløst headset, har han det? Nej, Oh. det har han ikke. Du har ikke noget trådløst headset. Det har jeg ikke. Men derfor kan jeg selv gøre. Der er okay ledning på. Jamen, det var egentlig, fordi nu sidder vi jo og snakker meget omkring det her med sport og alt sådan noget. Og hvis nu at man for eksempel skulle flytte for en sport, eller bare ville flytte i det hele taget til udlandet, hvor ville I så gerne bo hen, hvis I skulle flytte til udlandet? Du vil da vel ikke flytte for sportens skyld? Nej, men altså nu snakker vi bare, hvis du skulle flytte til udlandet, hvor vil du så flytte hen? Og så er der lige plads til en telefon her. Og så er der plads til en pakke smøger og en lighter herude. Og der er faktisk stadig plads til en riddersport eller 2 hernede i os. Nej. Jo, Ej, ja. Prøv lige at stille dig til siden. Prøv lige at stille dig til siden, så vi kan se, hvor stor den er. Som man siger. Der er faktisk masser af plads i den. Den er mega genial.
Og masser Ja, ja. af lommer. Ja. Det er den. Det er bare en helt Din feltration main af purse. snacks. Den er fucking nice. Og det er altså, selvom de her, de er fulde dem her, det er ikke engang fordi, den er tung at have på. Og det er jo klart, at den sidder jo så den bliver ordentligt fordelt på hoften, i stedet for at det kun Lige præcis. Ja, så Sådan støtter små den på. rundt om benet også. Så når du går Ja. med den, så kan du ikke rigtig mærke, at du har den på. Jeg tror faktisk, du havde den med den gang, hvor du havde forstuet din fod, hvor du skulle bære Eddie op ad trapperne hos os. Det havde jeg også. Ja. Jeg mener nemlig, at jeg havde set den før. Mm. Ja. Jamen, det ved jeg sørme ikke rigtigt. Jo, jeg tror, jeg vil flytte til Irland. Altså over i England. Okay. Men det er mere på grund af kulturen og naturen derovre. Det er jo ikke fordi, jeg er særlig langt væk, men altså... Altså, der er et sted, jeg rigtig, rigtig gerne vil hen, men det er nok mest på grund af min passion for mit arbejde, og det er Frankrig. Men nu er det et sted i udlandet, du gerne vil bo. Ja, Frankrig. Frankrig. Den vil jeg faktisk godt kunne gå med på, tror jeg måske. Ja. Jeg tror også godt, Frankrig kunne være... Frankrig kunne være en god ting. Jeg er bare ikke så meget for deres... jeg ved ikke, deres politiske ting og sager, de har gang i dernede. Det Men er for Ah, langt det er sydpå, selvfølgelig- vi så skal jo derfor heller ikke snakke den politik skal jeg her. ikke. Det var bare lige en sidebemærkning. True. Det er i forkerte retning, skat. Den vej kommer vi ikke. Jeg Skal sagde længere også, nordpå. jeg sagde Irland. Norge, Sverige. Ja, i den toppen vej. af Norge. Og gerne Eller- så langt op som muligt. Jeg sagde også i toppen. Og er der ingen mobilforbindelse perfekt, kan vi have internet endnu bedre. Ja. Sikke en ro. Der er der rigeligt med ro herhjemme. Jo, og så må det gerne være et større område, fordi så kan vi have en flok mere. Og så er Nej, der masser- fordi du børster ham ikke. Nej. Så kan vi få en anden hund. Så kan vi få en... så kan vi få en... Så kan vi få en bully, eller en staffy. Ja. Eller også skal vi have en, der kan passe på vores grund. Eller Og også så skal vi have lige en, høre, hvor mest torso. gerne vi bo hen. Nå. Ja. Kan du godt mærke, det blev sådan, nej, det skal du ikke. Bare, Det er så åbenbart ikke. Ikke lige nu. det er drømmeland. Det får du ikke, nej. Når du kommer med en grund op i Norge eller Sverige, du gerne vil have, så kan vi snakke om det. Altså, det kunne da være fristende at købe en stor herregård, hvis så køber den sammen. Altså, Og det bliver ikke sådan Nordentoft. Den er solgt. satans. Den er til gengæld solgt billigt i forhold til, hvad den har været de andre gange. Ja. Det kunne Ja, faktisk det være var- hyggeligt nok at have sådan en stor grund, hvor man ligesom havde hver sit sådan hus på grunden-agtigt. Ikke så ikke man boede i samme bygning nødvendigvis, men at man havde hver sin bygning, så man ligesom havde det mere private liv. Men at man stadigvæk kunne rende sådan frem og tilbage. Har du set Sønder Nordentoft? Nej, det tror jeg sgu Hvor jeg ikke. ikke du kan, når den er blevet taget af markedet. Du kan ikke, jo, du kan godt se huset derinde, men du kan ikke se, altså indvendigt. Men huset er jo oprindeligt. Sidst den var til salg, der var den til salg til 19 millioner. Den er faldet helt ned til 9 millioner nu. Og nu siger jeg godt nok helt ned, men den er faldet til 9 millioner nu. Det er eddermame meget, den er faldet. Mm. Hold da op. Nå, men Musi, hvor vil du bo? Eller flytte til og bo? Jamen, ja, den er jo faktisk lidt svær, fordi altså, havde det ikke været på grund af, ja, igen, det er nok også et politisk spørgsmål, men USA havde været interessant, men ikke lige med den politiske situation. Der var der noget. Men altså, ellers så, det ved jeg sgu ikke, hvad fanden skulle det ellers være. Måske Frankrig?
Ja. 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 Nå. Til noget helt andet, eller jeg ved ikke, om det er noget Jeg helt skulle andet. lige sige, jeg har lige fundet huset. Er det I klart? Norge. Ja, det var jo ikke lige nu, du skulle finde det. Fuck, den er lækker, og den er stor, og der er masser af plads både Den indenfor koster og garanteret udenfor. mange penge. Nej, det gør den faktisk ikke engang. 3,7. Synes du ikke, det er mange penge? Ikke i forhold til, hvor meget du får. Ja, men så du skal passe på, fordi er det Sverige eller Norge, så skal du passe på, hvis der er skovområde med, fordi så skal du vedligeholde skoven. Nej, men der er ikke skovområde med. Du har en balkon på 45 kvadratmeter. Ja. Hvad, så er det jo ikke en balkon mere. Altså, Det er bare et udendørs værelse. Ja. Balkon, terrasse på 45 kvadratmeter, så har du huset på 188 kvadratmeter. Og så har du selve arealet, eller hvad kalder man det? Nej, totalareal. Jo, totalareal må det være. Den er på 1127. altså vil du gerne have så meget ro og så meget plads, at vi sådan skal ringe til hinanden for lige at aftale, hvornår vi skal mødes? Hvor Men, vi ligger så også næsten helt ude i vandet, faktisk. Og det kan jeg altså også. Ah, men uden fuck, den er lækker. altså ked af at sige det, men det der bedorede carpet der ligger derinde, det er jeg godt nok ikke fan af. Nej, men det kunne ændres. Nu var jeg bare lige hurtigt inde og kigge. Mm. Jeg blev helt ud af den. Hvad var det, vi skulle til? Jamen, jeg har et badeværelser. andet random spørgsmål. Dem har jeg faktisk med på stykker i dag. Oha. Ja. Et kæmpe, I hvilken tidligere- Skat, hold så! Oh my god. I hvilken tidligere tid vil du gerne have levet? Den der. Og de der vandet. Pas. Den ligger godt. Det ved jeg sgu ikke, hvad fanden det skulle være. Jeg tror, jeg gerne vil have levet i... Og jeg ved ikke, om det er renaissancetiden, eller hvad det er for en tid, men det tror jeg. Dengang man gik i, du ved, de der store, flotte kjoler og sådan noget. Det må næsten være renaissancen. Men det er også kun på grund af det. Det er sgu ikke fordi, at jeg er fan af den måde, kvinder blev behandlet på dengang, eller noget som helst. Men Nå ja. Det var med spørgsmål. Ja, og det var jo egentlig heller ikke det, vi skulle snakke om, men altså... Hvad? Eller, ja, det ved jeg faktisk ikke. Altså, ligestilling. Det er vel også noget, det vi ikke som sådan snakker om. Det er det ikke. Det er politik. Ja, okay. mm. Ja. Det var der ikke nogen af jer andre, der kunne svare på, eller hvad? Jo, det er fra år 1500 til 36. Nå, nu mener jeg mere, hvad Ej, for en over tid I gerne ville have levet i. Der er 4 soveværelser. Altså, jeg er meget fan af... Men det er jo egentlig ikke, fordi det er så gammelt igen. Jeg kan ikke huske, hvad tiden hedder, men jeg mener, det er 1800-tallet. Ja, det er det også. Jeg mener også, det er også i den tidsalder, at den der serie Bridgerton, den er lavet i. Ja. Ja.
Det kunne jeg godt tænke. Den er jeg med på. Oliver har sagt pas. Hvad med dig, Nico? Hvis du er færdig med dit underlige huskiggeri snart. Nej, men seriøst. Det er vildt, det hus her. Der er 4 soveværelser. Ja. Ja, så er der næsten et soveværelse til hver dag. Hvor meget sengetøj vil du gerne skifte? Kæmpe stue. Terrasse. Og det er anden sal, vi er på her. Og så i underetagen, der er 3 badeværelser. Kan I høre det samme, som jeg kan høre? Fordi det eneste, jeg kan høre, det er, hvor meget jeg skal gøre rent. Nej. Var der ikke snak om, at vi skulle bo sådan, så vi kunne bo sammen? Ved du hvad, så kan jeg mest fanden få lov til at tage underetagen, så tager du overetagen. Vi bliver jo aldrig færdige. Jeg bor i overetagen. Ved du hvad, når vi bliver færdige i den ene ende, så kan vi starte i den anden ende igen. Jeg synes næsten, det lyder bedre, at du betaler dig fra rengøringen, så kan vi snakke om det. Nej. Hvis du skal have så stort et hus, så har du også råd til at skal have... Yes, vi skifter lige emne der, for der er ikke plads. Du har et eller andet sted her på 4 ben. Med masser af pels. Hvis du gerne vil have så meget, hvis du har råd til at skal have så meget plads, så har du også råd til at betale dig for rengøringen. Og og så har din bedstemor jo så lige skrevet, at så er der plads til at give hende oldebørn. Det kommer ikke til at ske lige her. Den kommer ikke her lige. Nå. Nå, så har jeg et andet random spørgsmål. Hvor var det mest upassende sted, du har bruttet? Jeg er noget, I don't give a flying fuck. Ja, det gør jeg heller ikke, så jeg tænker ikke, det er upassende. Hvis jeg skal slå en brud, så slår jeg den. Det er sgu ligeglad, om jeg står nede i Netto, eller jeg er på tale, eller hvor fanden det er henne. Altså, så er jeg i kirken, så er det bare fedt, når det giver ekko, altså. Ej! Oliver! Jamen, altså... Har du nogensinde gjort det? Ja, det har jeg. Med lyd på? Ja. Der var fuld udblæsning, det kan jeg godt. Ej, Oliver! Ja, det må så være det mest upassende sted. Jeg synes, det er upassende nok, når du står og ripper en med kæmpe meget lyd på nede i køen i Netto. Og der så bare stinker død. Det er jo kun dig, der synes det, altså. Nej, jamen det er jo sådan en kvindeting. Nej, jeg er sgu ligeglad. Hvis jeg skal, så skal jeg. Altså. Fuldstændig. Det ved jeg ikke, om det er en kvindeting, fordi hvis du gjorde det samme i Netto, det har du gjort før, så kigger jeg bare på dig. Ja, så er det det. Jeg er så ligeglad, altså. Ja, det er jo også. Hvis jeg skal af med en vind, så skal jeg af med en vind, det er helt 100. Altså, jeg hellere slippe en vind end springe til ham. Ja. Altså, jeg synes, jeg har det sjovt med nogle gange, når folk ansigtsudtrykket bagud. Sådan, hvad fanden var det? Det er meget sjovt. Det generer mig da godt nok ikke. Nej. Jeg tror, det mest upassende sted, jeg har gjort det har været i terminalen til lufthavnen, dengang jeg skulle til Rom. Nå ja. Okay. Fordi, jeg tror faktisk, det hang sammen med, at jeg var så bange for, at jeg skulle hives til siden for at tjekke med alt muligt i det bagage der. Det er jo sådan lige inden du går ind i den der kan registrere metal. Nervøsitetsbrud. Ja, det tror jeg faktisk, det var. Det var faktisk ikke særlig lav. Det var ret høj. Shit. Det, der er mest træls at gøre det også, det er, når du sidder i et fly. Fordi folk kan ikke sådan rigtig undslippe det. Nå, nej, det mener du ikke alligevel. Nej, det har jeg også prøvet. Så. Det var en sjov tur hjem fra Italien. Ja. Stakkels dine medpassagerer der. Det er sjovere i bilen, og så bare låse dørene. Nej, Eller låse vinduerne. Nej. Og det kan også noget. Nej. Og det kan det nemlig. Så er der hotbox og tarmgas. Jeg ved sgu ikke, hvor det sådan mærkeligste sted, sådan, eller upassende sted, jeg har bruttet, har været. Har du ikke engang en selv? Jamen, jeg tror, at det har været sådan... Ja, altså, i sådan... Nej, overhovedet ikke. Jeg tror mere, det er sådan, hvis man er sådan, du ved, sådan til middag med sådan, du ved, nogen, der er sådan, ikke lidt fint på den, men jo, du ved, nogen, der synes, det er helt horribelt og prut, og det er ikke noget, mennesker gør. Det er måske det mest sådan...
Det er måske det mest upassende sted, jeg nogensinde har brudt eller sådan noget. Altså sådan... Eller i Og jeg ved meget ikke, om det er crowded places, hvor man sådan har kunne høre det. For eksempel i toget eller sådan noget. Det tror jeg er det mest sådan upassende sted. Nej, jeg er sgu ligeglad. Det ved jeg ikke. Altså, jeg kan godt ikke genkende det til, at det måske ikke er så... Altså, det er ikke lige det fedeste, man har lyst til, når man sidder til sådan en fin familieforsamling, og så have luft i maven, og man virkelig ikke kan forlade bordet, fordi man virkelig skal brudt. Det er ikke kan sjovt. ingenting. Nej, det kan absolut ingenting. Altså, jeg vil sige, vi har været til noget større fødselsdag. Ja, 2 kammerater og jeg. Ved den ene kammerats bedsteforældre, tror jeg det var. Mine 2 kammerater og jeg, vi ender så alle 3 med madforgiftning. Så det var skiden for fulde udblæsninger, alle 3. Også til det her selskab, fordi der var virkelig kommet luft i maven bare til at starte med. Efterfølgende, der var det bare dumt nums for fulde gardiner. Så der var kamp om at komme på de første 2 lokummer, og så var der en, der måtte vente indtil en af de andre var færdige. Og det er nede, når ham, der skal stå og vente og bare kan høre, hvordan de andre... Ja, men det Altså, det blev også hurtigt sådan, at en af os kører hjem til den anden, og så tager vi den lige derfra. Det kan jeg godt forstå. Det er det samme, når man kommer ind på et offentligt toilet, og sætter sådan et toiletbræt, og det er varmt. Der er ikke noget, der er værre. Nå, jamen jeg ved ikke, altså det er jo sådan, jeg tror mere, det er sådan følelsen af, at det er sgu egentlig behageligt nok, men det er ikke behageligt at vide, hvem der har siddet der før. Altså man ved, hvis toiletbrættet det er sådan varmt og sådan en lille smule fugtigt, så ved man, der er blevet trykket igennem her. Ej. Hvorfor lige den der sidste detalje der med, at det, har du oplevet det før? Jeg tror, Ja, det har jeg. Nej. Altså, der kom røv mod røv alligevel. Jeg er ligeglad. Jeg skal bare skide. Ja, men nu skal det så også lige sige, det offentlige at her, det var toiletvogn. Halløjsa. Ej, nej, det er næsten endnu værre. Jeg tror, jeg har stadigvæk har været ligeglad. Uden skyld ud. Du ved, det der bare hullet. Ja. Ej. Det var lige sådan. Det var ikke lige det. Altså, det har jeg da virkelig også. Altså, det der med toiletter, ikke også? Jeg kan lige til nøds, hvis jeg har undersøgt terrænen på en resteplads, og jeg ved, at toiletterne er okay, så kan jeg godt lige få mig selv til at sådan lige sidde på kanten af brættet, og så lige gøre, hvad man skal, ikke også? Men du får mig aldrig nogensinde til at gå ind i sådan en toiletvogn der, hvor der ikke er skyld ud. Aldrig nogensinde. Jeg skal virkelig være fuld, for jeg overvejer en toiletvogn. Ja, jeg kan ikke. Jeg kan ikke, så vil jeg hellere holde mig. Altså, Jeg vil være glad for, at du ikke var på Tinderbox. Så... Ja. Altså bror, man tænker, at kvinder godt kan finde ud af at gå på et toilet og holde det rent. Det er der kraftedeme med mange kvinder, der ikke kan. Ja, det ligner fandme... Der kan man ikke. Der kan de ikke. Ej, og det er sådan noget, så du fandme står og er nødt til at skrive ind over lokummer og pisser til højre og venstre, fordi du ikke kan ramme. Du larmer. Altså, det er puha. Det er ikke fedt. Du skal ikke 7 toneleje højere der. Altså. Jamen, du har det hårdt. Ja. Det er fordi, det er en frustrerende proces, fordi normalt så er det faktisk kvinderne, der er sådan bedst til at holde toiletterne rene. Ja. Det er bare ikke lige tilfældet, når de bliver fulde, og det er sådan toiletvogns toilet. Nej, men du vil jeg så også sige, at lige de her, altså lige den toiletvogn, vi havde at gå til på Tinderbox, det var jo sådan en personale toiletvogn, og det var både for mænd og kvinder, ikke? Og der var så kan du jo ikke. Altså. Men prøv at, da vi nåede sådan, du ved, om formiddagen, eftermiddagen, det var fint nok, så nåede vi aftenen, så var det bare fucking klamt. Folk havde pisset ud over det hele, der stank af helvedes til. Og det var sådan lidt, man sad og tænkte, okay, der er ikke nogen af os, der er stive her. Hvordan fuck kan I ikke ramme lortet? Lortet står stille. Altså, nu må du sgu holde op, det er ikke en kørende vogn. Og de var så ulækre allerede første aften, og de blev bare ikke gjort rent. Det var så klamt, altså. Det er så det næste ved det. Jeg tror også, altså jeg har været på Grøn Koncert en gang, og der stod vi op til sidst, altså fordi, nej. Og jeg tror, jeg nåede kun at bruge den 2 gange, så gjorde det ikke mere. 3. gang, der vendte jeg rundt og gik ud igen. Jamen, og det var fuldstændig det samme, som jeg gjorde.
Jeg havde ikke noget problem i løbet af dagen, så noget ved aften, så var de så klamme, at jeg bare var sådan lidt, ved du hvad, jeg er nødt til at stå og skrive her. Eller også så skal jeg ud og finde et andet toilet, fordi at det simpelthen, det var så ulækkert. Altså, jeg forstår simpelthen ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Men det var det, jeg... Nå. Jeg tænker, jeg tænker, at vi kan tage den sidste her, og så har vi en, vi kan gemme til næste gang, for det er nok et lidt mere dybdegående, og jeg kan godt mærke, at jeg er ved at være træt i hovedet. Ja, same. Ja. Nu er vi også gået en halv time over, hvad vi plejer. Bare lidt, men... Ja. Hvad er det mærkeligste, du finder attraktivt ved en person? Hvilken hat har du fundet de der spørgsmål? Og trukket dem ud af? Google. Jeg finder det påmonteret udstyr på din overkrop ganske attraktiv. Undskyld, hvad? Skal du have den igen? Nej. No, okay. Jeg har det faktisk ikke. Jeg kunne ikke lige finde det der maze-screen der, så... Wow. Lige præcis. Den havde jeg ikke lige. Altså for mig, det er sådan en underlig ting, men det er noget, jeg finder attraktivt. Det er... oh my god. Jeg tror, det er sådan to lidt mærkelige ting, men det er højde, og så er det duft. Hvis en mand ikke dufter godt, så dør den bare. Hvad er der mærkeligt for det? Det synes jeg, det er en mærkelig ting at finde attraktivt. Det er meget normalt. Hvorfor tror du, parfumer overhovedet er blevet opfundet? Ja. Så ved jeg ikke, hvad det skulle være, hvis det skulle være det mærkeligste. Nu er det dig, der er mærkeligt ved at tro, det er mærkeligt. Det er jeg ved faktisk godt, hvorfor parfume det blev opfundet, men det er bare fordi, det var sådan en random viden, jeg lige pludselig fik. Men det hører til et helt andet emne. Okay, så tror jeg, tænder er nok det mest mærkelige. Altså, det står til heller ikke særlig unormalt, fordi altså... Men ikke men som at, han skal have et pænt smil, eller noget som helst. Men jeg tror, jeg har sådan lidt en ting for folk, der har et lidt sådan... anderledes, altså sådan tandsæt. For eksempel de der har, du ved, den der sådan hjørnetand, der sådan lige overlapper, sådan lidt hen til fortand. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men altså, for eksempel, det synes jeg er vildt sådan... Det har jeg. Nej, det er ikke på den måde. Jeg kan ikke forklare, hvordan det ser ud, men det er sådan en... Jeg synes, det er cute, det er attraktivt på en eller anden måde. Jeg synes, det kan et eller andet sådan specielt. Det giver noget charme. Hvis jeg skulle nævne det mærkeligste, jeg synes, der er attraktivt. Der kan være attraktivt, i hvert fald. Så skulle det være det. Det er tænder. Altså sådan en tandstilling. Skæve tænder. Ikke nødvendigvis bare... De vil gerne have dig tilbage igen. Jamen ikke nødvendigvis, de er jo ikke skæve. Det skal jo ikke være sådan noget med, at de bare er blevet kastet ind i munden på dig. Det er ikke sådan skæve, jeg mener, vel? At de stikker i 7 forskellige retninger. Det er kun 2 af dem, der skal være sådan lidt skæve. Okay. Ja. Ja, okay. Yes. Ja. Psykiatrisk afdeling. Altså, jeg vil da også helt klart sige, at jeg synes da ikke, det er attraktivt, hvis det er en person, hvor du bare, hvor det nærmest bare ligner, at tænderne bare er blevet kylet ind i munden fra 27 meters afstand. Det synes jeg ikke er super attraktivt, men det er jo bare mig. Der er faktisk også nogle folk, der kan have tænder i flere rækker, ligesom gederne. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om din søn har, skat. Nej, men og det er sådan low-key, fordi jeg lagde mærke til... Din søn en ged. Nej, hold nu lige kæft, og lad mig forklare. Altså, det er fordi, at jeg har lagt mærke til sådan flere gange, at når jeg sådan har puslet ham, og han sådan, du ved, griner eller smiler, at det ligner, at han har op i ganen sådan 2 tænder-agtigt, der sådan stikker ud. Det ser fucking underligt ud, og jeg ved ikke, hvad det er. Det kan man godt have. Ja, det er nok tænder. What the fuck? Det kan man altså godt have. Det er nogen, der skal opereres ud. Åh gud. Ja. Hvis de generer. Det kunne egentlig godt være, at vi lige skulle spørge tandlægen, næste gang vi skal til tandlægen med ham, om hvad det er. Om det reelt er tænder, eller om det bare er et eller andet underligt.
Der blev Oliver lige ekstra brættet. Ja. Jeg ved ikke, hvad hun trækker de der ting op af, men altså, den hat der, den er da syg. Den er vild. Ej, hold nu op. Altså, hvad er det mærkeligste, I finder attraktivt ved en Jeg person? har drukket en nat på den, det er vågen. Hold nu kæft, altså. Få da ja-hatten på. Men, Altså, men nu er vi nødt til at lige definere, hvad der er mærkeligt. Fordi der kan jo være nogle ting, jeg synes, der er mærkeligt, hvor andre synes, det er normalt. Så det er sådan... Jamen, det er jo okay. Det er jo ligesom det med de tænder der, fordi altså normalt så, hvis du sådan skal gå helt tilbage til urtiden, så er det der med, at man har, at man har healthy tænder, og at man har en god fysik, og man dufter godt og sådan nogle ting, altså, det er meget, det er meget normalt, det er attraktivt. Fordi det er bare sådan, mennesket fungerer. Det er det, man finder attraktivt ved hinanden. Men der er også folk, der ikke kan det. Der er også dem, der slet ikke kan, altså duften af parfume, og synes, det er det klammeste i hele verden. Ja. Der foretrækker den naturlige duft. Så det er vel egentlig, det handler vel om, hvad du synes der, altså hvad det mærkeligste, som du synes, at du synes er attraktivt. Agtigt. Fordi igen, Oliver, det kan sådan, være, når hun vi kan jo render ikke forbi rigtig... dine sko. Når hun render forbi dine sko ud i gangen, så tager hun lige en sniffer på vejen, og så tænker jeg, sikkert stykke mandfolk. Nej, ikke lige hans sko i hvert fald da. Puha. For det behøver jeg ikke engang at stikke snuden i. Dem kan jeg lukke fra 10 km afstand, når han har været på arbejde. Ja, det er rigtigt. Nå. Men du ved, det er sådan Jeg en synes fart, meget der hurtigt, vi sådan gik fra stille og roligt. Haha, din tæer stinker. Haha. Det gør de, og det ved du godt selv, og det siger både du og din mor. Ja, Der kan det er du da sidde godt der klar og over. være heldig. Jeg er Det ikke er en heldig på mandeting, nogen skat, måde. at I, jeg tror bare, I har nogle større svedkirtler under fødderne, end vi andre har. Jeg vil bare sige, at Nikolajs sko, de dufter fandme heller ikke flot. Altså, jeg kan sige så Ikke meget, at jeg har forstørret svedkirtler under fødderne, og det er jeg blevet diagnosticeret med. Mm. Ja, så giver det god Plus mening. jeg har en meget sur sved, Ja, som jeg også er blevet diagnosticeret med. ja. Så, ja. Ja. Du skal bare købe sådan nogle små poser med lavendel i, og så lægge i dine sko, når du kommer hjem fra arbejde. Det hjælper ikke engang. Har du prøvet? Oh my god. Det eneste, der virker, det er, at du kan få sådan nogle baby feed masker til dine fødder, hvor alt hud skaller af efter. Ja. Det hjælper. Gud da. Men Jeg har- det er også det eneste. Jeg har fundet noget på et tidspunkt, jeg kan ikke huske, om det, jeg ved ikke, hvor fanden det var henne, men du kan få sådan nogle, ligner sådan nogle små granater til sko. Mm. Så når du er færdig med at bruge dine sko, drejer du den lige, og så lægger du den ned i skoen. Men du skal bare være forberedt på, at det lugter noget så gevaldigt. Altså, ikke dårligt. Den dufter utrolig kraftigt. Det kan godt være det, der skal til sig. Når du så Det skal er den færdig da også for at med- tage det der når du så skal fodsyre bruge der. skoene, så drejer du den lige tilbage igen, og så lukker den. Ja, det er godt nok. Altså prøv dem der, de der citrus fra, ja hvad hedder de? Det er sådan nogle skodeodoranter fra Scholl, hvor du bare lige skal klikke den til siden, og så har du prøvet det? Det lyder som om, eller det ser ud som om du har prøvet det før. Ja. Ja. Jeg har også noget lige nu, sko, der er sådan noget antiperspirant, som faktisk egentlig burde gå ind og fjerne det. Det er heller ikke nok. Ja, for fanden. Så, Nej, Ja. okay. Så må du have fat i de bomber der, Nikolaj han snakker om. ja. Nej, Skobomben. hvad var det, vi kom fra? Attraktive, mærkelige ting. Ja. Hvad er det mærkeligste, du finder attraktivt ved en person? Og igen, det er, hvad du synes er mærkeligt, fordi det er en så individuel ting, at det kan være, at du synes, det er mærkeligt, og andre synes, det er normalt, og så kan det være, at andre kommer med noget, som vi synes er mærkeligt, som de synes er normalt, eller omvendt. Det er fordi, du lige skal pynte på det, du selv lige lukker ud. Ja. Nej, overhovedet ikke, men det er jo fordi, vi kan jo ikke gå ind og generalisere, hvad der er normalt for alle mennesker. For eksempel alle Nej, tænder det på sagde jeg duft, heller eller ikke. Det alle sagde tænder jeg på heller et ikke. pænt smil, eller whatever. Fordi det kan vi jo ikke, fordi der vil altid være nogen, der ikke tænder på det. Der vil altid være nogen, der ikke finder det attraktivt, eller ikke finder det charmerende, eller whatever. Men jeg tror, det er sådan, hvad man selv mener er mærkeligt. Eller selv synes er underligt. Jeg ved ikke, om det er underligt, når man har været sammen et stykke tid, men der kommer sådan en speciel duft,
ved ens partner efter et stykke tid, når man har været sammen. Og det er ikke deodorant, jeg snakker om. Og det er heller ikke sved, jeg snakker om. Men der kommer bare sådan en speciel duft. Det er bare... Det er virkelig, virkelig lækkert. Mm. Ergo, derfor hun ligger og sover på min pude, hver gang jeg er taget afsted fra arbejde. Ja, det gør jeg faktisk. Det gør jeg også. Den er virkelig... Det altså... Drenge? Så er det kun mændene. Ja. Umuligt, de er så ukreative og ikke kan finde på noget. I synes, der er lidt mærkeligt. Så vi finder Hænder. attraktivt. Hænder? Ja. Okay, kom. Det vil jeg faktisk gerne høre lidt mere om, fordi det synes jeg faktisk er interessant. Det kan jeg ikke gøre på Det var kommando, nok men derfor, det er de ikke sagde noget til at starte med, fordi de var nervøse for, hvordan reaktionen var. Og det er jo ikke en negativ reaktion, for jeg kan godt forstå det. Fordi det er jo sådan en ting, man lægger mærke til ved folk. Altså, man har pæne fingre, pæne hænder. Har du smadret hænder, eller whatever? Don't overdo it. Lad ham det er jo, kan man sige, det er jo ikke så meget det her med det perfect picture af, hvad perfekte hænder ser ud. Men det her med, at man har, nu har jeg det selv, men man har måske... har hænder. Det her med, at man måske har lidt skrammer, eller modermærke, eller et eller andet, som er der, det ved jeg ikke. Det synes jeg er meget pænt, hvis man har et eller andet unikt over det. Jeg har sagt ikke særlig unikke hænder. Der er du har tatoveringer på dine hænder, så det ved jeg ikke, hvad du snakker Ja, om. det er faktisk rent nu. Og så har jeg faktisk lige sådan en ar fra en blyant i hånden, hvor jeg stadigvæk har bly siddende. Hvad snakker Men du det er så om, håndfladen, du den ikke? ser du jo ikke. Det er da ligegyldigt, jeg mærker, når jeg holder dig i hånden. Så. Det er jo ikke noget, man kan mærke. Jo. Nå. Ja, nå. Yes. Fedt. Spændende. Ja. Nico? Jamen, jeg ved ikke, om det er så meget personagtigt. Jeg synes bare, nu har hun været hjemme det meste af tiden, mens jeg har været, eller også har hun kommet hjem før mig, når det er, at jeg har været på arbejde. Men det her med, at når jeg kommer hjem, så kommer hun som regel ud i døren og lige siger hej, eller en eller anden ting, hører, hvordan dagen er gået. Fordi jeg plejer som regel lige at lufte vores hund, og så lige få en smøg inden. Det gør altså også bare noget. Og det gør det bare. Og andre gange så er det bare sådan lidt, nå jamen, hvis du bare bliver siddende derinde, så går jeg da bare ind og går i bad. Altså, så må du vente til jeg er færdig. Og så har jeg en, der er negativ til gengæld. Og det har jeg også. Ja. Det tror jeg er plejer at komme sådan vice versa ting. Fordi jeg har også tit den der sådan, og det er også noget, som jeg har snakket med Oliver om flere gange, at jeg føler alt. Fordi han er den, der kommer ud af huset. Jeg kommer ikke så meget ud, fordi jeg altid er herhjemme. Så hver gang han kommer hjem, og jeg hører hoveddøren, eller jeg hører, han er på vej på trappen, så står jeg bare derude som sådan en lille lovende valp, og bare sådan helt, yay, du er hjemme. Og når så jeg ikke gør det, så, påha. Men når jeg kommer hjem, og jeg har været ude, og han har været hjemme, så er det 1 ud af 10 gange, at han kommer ud til mig og siger hej. Så skal jeg selv komme ind. Han snakker ikke engang til mig, før at jeg kommer ind til ham. And I'm like, bruh, what the fuck? Der er forskel på, hvordan og hvorledes. Altså, lad os sige, hvis jeg går ned og handler, eller en eller anden ting. Eller hvis hun har været ude at handle, eller lige været væk. Altså, I don't give a fuck. Altså, hvis hun lige har været væk i et par timer for lige at, ja, blandt andet være ude og hente jer, eller været ude ved jer lige, eller en eller anden ting i den stil. I don't give a fuck. Altså, du kan komme ind og sige hej, eller en eller anden ting. Men hvis hun har været væk i flere timer, som regel, så plejer jeg faktisk at komme ud, når I har haft hækkelklub. Men der er det også flere timer. Ja, jeg skulle også sige, er det principielt set ikke det samme, som når I har været på arbejde i nogle timer? Altså, at vi så står klar til at tage imod jer. Jo, men det er jo ligegyldigt, hvor længe. Det er ikke det samme, fordi når I tager afsted til hækkelklub, så er det som regel for at bare at sidde og snakke og kævle og bare, lad os sige, lukke lort ud.
Nå. Og bare være jer. Nå. Altså, så er det jo ikke lige frem, fordi det er os, der lige tænker, yes, vi kommer lige hen, og så skal vi bare høre, hvordan det er foregået det hele. Nej, hvis I har lyst til at fortælle jer om det, eller hvis I har lyst til at fortælle os om det, så gør I det nok. Altså, men det er jo ikke det, der var pointen i det her. Nej, det er ikke det, der er pointen var, at vi altid, altså som udgangspunkt, modtager jer, når I kommer hjem fra en arbejdsdag, eller hvis I har været væk i mange timer, og når vi så ikke modtager det samme, så gider vi ikke. Og det er ligegyldigt, om I har været på arbejde, eller om I har været væk i nogle timer. Jeg kan godt forstå din pointe med det her med, at hvis du bare har været nede at handle, altså og sådan noget, ja, whatever. Men hvis du har været væk i sådan flere timer, vi snakker om måske 2-3 timer plus, så vil, altså nu kan man sige, jeg går hjemme, har gjort det rigtig længe, så jeg kommer ikke super meget ud. Og når jeg endelig kommer ud, så er det ikke mere end de her 2-3 timer, når jeg er på kursus, eller et eller andet i den dur, ikke? Og så bliver jeg da mega nederen, når jeg faktisk har været ude og været væk fra hjemmet nogle timer, og lige været hjemme. Og jeg så kommer hjem, og jeg ikke bliver modtaget på samme måde, bare fordi, at jeg kun har været væk et par timer. Hvor at, bare fordi han er væk i 8 timer plus, fordi det er på arbejde, jamen hvad er forskellen? Jeg har været ude og været væk. Så vil jeg da også gerne blive modtaget positivt, fordi jeg ikke kommer særlig meget ud. Det var mere det, der var pointen i det. Det er jo ikke så meget sådan, at vi forventer, at I står klar og spørger, nå, hvordan er det gået? Hvordan har din dag været? Og du ved, altså har 7.000 spørgsmål til fæsseren. Det var bare mere, at I kommer ud og siger hej. Ligesom I forventer, vi kommer ud og siger hej, når I ikke har været hjemme hele dagen. Eller hvis I har været ude og været væk til møder, eller whatever det nu er, ikke? Men jeg tror også, spørgsmålet er meget, hvad har du været ude for? Altså. 100%. Men det er også derfor, jeg siger, hvis man for eksempel har været væk en 2-3 timer plus-agtigt, ikke? Som du selv siger, jamen, du har været afsted til kursus. Ja. Hurra. Altså, hvad? Nej, der forstår man lige det er farligt vand, det her. Nej, jeg bare stop der. Fordi, skat, ved du hvad? Hvis du kommer hjem fra arbejde, eller om du kommer hjem fra, vi har været en tur i byen, eller været ude med nogle drenge, eller et eller andet pest, du får nøjagtigt samme modtagelse. Der er no fucking forskel. Lad mig nu for helvede snakke færdig. Ja, det kan du få lov til nu. Nej, jeg gider ikke nu. Fordi det var da noget lort, i stedet for at lade mig snakke færdig. Det er det da ikke, fordi det du vil sige, det var, at det kom an på, hvad det er, man har været ude at lave, i forhold til, hvordan man skal modtages hjemme. Nej, det var ikke. Det jeg ville sige, det var bare, der er forskel på, hvad du har været ude at lave. Som regel, så kan du være pisse fucking træt, når du kommer hjem. Så vil du heller ikke være mødt i døren med et energiniveau, der bare er i skyerne. Og jeg ved, når du har været afsted til psykolog, så vil du heller ikke modtages med et energiniveau, der bare er klar til at springe hver atombombe. Altså, så vil du gerne have det stille og roligt. Du vil gerne ind i bad, i hvert fald samtidig, eller også så vil du gerne bare ind og slappe af og sove. Så tager vi den på et andet tidspunkt. Det kommer meget an på, hvordan og hvorledes. Altså, kan du sige med det samme, at dit hoved det er fuldstændig bumpet, eller kan du mærke på personen, at personen er bumpet, så skal du nok heller ikke lige komme ud som det første, og med et energiniveau, der bare er klar til at springe Tjernobyl i luft. Altså. Det er der heller ikke nogen, der har sagt, at vi skulle bede om. Nej, det siger jeg heller ikke. Men du skal bare tænke ved, hvordan energiniveauet, altså, der er forskellige energiniveauer. Og i og med, at I kommer ud stille og roligt, det ved jeg, du gør samtidig. Du kommer som regel ud stille og roligt, hør hvordan du ledes, fordi du ved, at jeg er pisse træt, når jeg kommer hjem. Og så kan vi som regel, hvis ikke vi tager den med det samme, så går jeg ind og går i bad, så er jeg lidt mere frisk. Og så tager vi den senere på aftenen. Der er meget forskel på, hvad du har været til. Jamen, du kan ikke, altså, sådan kan du ikke se det. Okay. Eller sådan synes jeg ikke, du kan se det, men der er forskellige synspunkter på det. Og det tror jeg ikke, det vil der altid være. Jeg tror også bare, at det handler om, at det er ikke så meget måden, vi bliver altså, du ved, greeted på. Det er bare det her med, at vi bliver greeted. At I gider at gøre den effort at komme ud og sige hej. Også selvom, at vi bare har været på et eller andet kursus i 2 timer, fordi woohoo.
altså for os, der går hjemme, så er det jo en stor ting, og det er jo en ting, som vi har forholdt os til, lige så vel som I har et arbejde at forholde jer til. Altså, jeg vil sige det sådan, altså hvis det er, at han kommer hjem fra arbejde og sådan nogle ting, og så jeg siger hej og sådan nogle ting, og så og hvis jeg så skal afsted til Hækkel kunne komme sent hjem, og alt afhængig af, om det er på en hverdag, eller om det er i weekenden, så, altså hvis du alligevel er på vej ud efter en cola eller et eller andet, så sig der lige hej i forbifarten og giv mig et møs, altså. Det gør jeg også. Det behøves ikke at være andet. Jamen, det siger jeg heller ikke, du ikke gør. Det er bare, De eneste gange, jeg ikke gør det, det er, når jeg er gået i seng, fordi det er hverdag. ja, det er også det, jeg siger. Hvis det er i hverdag, og jeg ved, at det er over den tid, du plejer at gå i seng på, så forventer jeg ikke, du står og siger hej. Så forventer jeg, at du ligger inde og sover. Jeg min bare underbukser og stiller mig ud i indkørslen og venter på, at du parkerer. Ja, lige twerker lidt på vej op også. Og det kom bare ikke til at ske. Det er fandme for koldt. Ja. Men ja. Vi En vil lille bare effort gerne, ja, vi vil kan bare godt gerne give en have, go for senere. vi vil bare gerne have en hilsen, og vi vil bare gerne, Sådan er det. altså lige så vel som I ønsker, at vi er glade for at se jer, lige så vel ønsker vi det omvendt, og lige så vel ønsker vi, at vi kan mærke, at I er glade for at se os, og ikke bare at, ja, whatever, hun har bare lige været, whatever, altså fordi Jamen, jeg tror det er lige så stort for os. også meget, du skal tænke ved situationen. Jeg tror ikke, vi skal taske mere på det der halm der. Det bliver ikke anderledes. Nej. Det kan der være noget om. Jeg tror ikke helt, at vi når til et punkt, hvor vi sådan 100% forstår hinanden som kvinder og mænd her i den her situation. Jo, jeg tror bare, det handler om, at det måske skal tages individuelt i stedet for, fordi det, man kan ikke køre det helt over en kamp, det der. Det er noget, man selv skal tage. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Så. On that note, så blev den debat, der også lige vendt, var. Ja, det var slet ikke, den skulle ikke stikke af så voldsomt, men det gjorde den. Ja. Og nu er der ikke mere for det 25 år. Den gentager lige, så alle folk kan forstå det. Ja, så kan... Ja. Nu er der ikke mere for den 25 år. Nej. Så nu vil vi takke af for i aften. Og det er blevet 3 lange podcast faktisk de sidste par gange. Men det kan også noget. Og så ses vi igen på næste tirsdag. Fra den 1. april og 3 uger frem, der kommer der til at være nogle ændringer i podcast-skemaet. Men det skal I nok lige få hørt nærmere om. Men som udgangspunkt, så ses vi i hvert fald på tirsdag. Og tak, fordi I har set med. Amen. Så. Nu tror jeg, vi er her. Kun et minut forsinket. Whoops. Der er maskeringsforbud i Danmark. Det er også maskeforbud, men okay. Nå. Tror jeg ikke har lagt mig til, hun er muted i hvert fald. Jo, det tror jeg, hun har haft styr på. Nå. Nej, det havde jeg faktisk ikke lige. Wow, her prøver jeg at redde din røv. Ja, nej. Den kommer ikke her lige. Nej, det gør den ikke. Og jeg har også husket at trykke op til det hele, så vi er rullende. Jamen, Ja. ja.